Jeg har engang drømt om at blive chef. Det blev jeg ikke. Men jeg har fandme haft nogle chefer. Hvad sker der for chefer? Nu vil jeg gerne snakke om det at have en chef. Det at have en chef er lidt med blandede følelser nogle gange. I ved godt, hvad jeg mener. Chefer kan godt nok være strenge ved en, synes jeg. Ej, chefer kan godt nok være strenge. For eksempel har jeg haft en chef, som engang har bedt mig om at lave sindssygt meget kaffe lige inden et møde. Hver gang hun skulle holde møde. Det var ikke fedt, fordi jeg var ikke ansat til at lave kaffe. Jeg var ansat til nogle helt andre ting. Så har jeg også haft en chef, der bare ikke kunne lide mig. Og det mener jeg, det var ikke i orden, for jeg vil gerne have, at det er rart at gå på arbejde. Og det mener jeg er chefens ypperste opgave. Når du går på arbejde, så skal du have det godt. Og det er fandme noget, cheferne skal sørge for. Hvad tror du, chefer de er? Det kan vi godt snakke om. Chefer, de tror fandme nogle gange, de er noget, som ikke er til at komme i kontakt med. En chef kan nogle gange finde på at sige de sindssygste ting, hvis du spørger mig. Jeg kan godt finde på nogle gange at tænke, hold nu op. Du er ikke min chef, når jeg har fri. Chefer kan finde på at sige de mærkeligste ting, mand. En chef kan godt finde på at sige, hey, inden du går, var der så ikke lige sød at gøre det og det og det og det og det. Og det er fint nok, men klokken den er 20 minutter, jeg skal gå. Ikke godt nok. En chef kan også godt finde på at sige, kommer du ikke med? Vi er nogen, der mødes på fredag. Det er fint nok. Jeg kan ikke på fredag. Og jeg vil ikke høre for det på mandag. Så skal jeg høre for det på mandag. Jeg kom ikke i fredags, fordi jeg ikke kunne. Men jeg skal stadig høre for det.